Og hvad er det ligesom, der skal ske i den der første periode der? Jamen, det er jo som det altid er, at den første del af træningen, de første cirka 4 uger, der er det jo den fysiske del, der er i hovedsædet hele tiden. Det er dels igennem nogle løb, og det er igennem nogle spil, hvor man tilgodeser den fysiske indsats. Er det din fornemmelse, at spillerne i dag vender tilbage i bedre form, end de måske gjorde før i tiden, hvor de, ja, jeg ved ikke, om man skal sige, lå helt stille i en vinter- og julepause? Ja, helt klart. Altså, alle unge spillere, på, i hvert fald på de niveauer, vi snakker om her, de er i gang hele deres ferie, fordi at, de vil gerne videre, og så skal de jo bygge på sæson for sæson. Så nytter det jo ingenting, man går ned næsten på nul, og så skal starte forfra. Så de bygger på også i pauserne. Altså mere end de gjorde før tid? Ja, helt klart. Der er en fantastisk indstilling fra unge spillere i dag, der gerne vil se, hvor langt deres fodboldkarriere kan bære dem.